Med den håndfrie bagklapfunktion kan du åbne eller lukke bagklappen, selvom du har hænderne fulde. Denne funktion er kun tilgængelig, når køretøjet er stoppet og motoren er slukket, og ikke er sat i standby med funktionen stop og start. Mens du har dit Renault-kort på dig, skal du lave en ubrudt bevægelse med din fod fra bagsiden til forsiden af registreringsområdet. Hvis køretøjet har et anhængertræk, skal bevægelsen udføres i området til venstre for afhængertrækket. Lukningen sker på samme måde. Når der registreres en lukningskommando, lukkes bagklappen efter ca. 3 sekunder, og der høres et bip. Bagklappen kan låses op manuelt i en nødsituation ved hjælp af et håndtag, der er placeret bag dækslet i det nederste midterste afsnit af bagklappen.